418, det er næsten, det er så 6 personer. 6 personer der, men den kører så nærmest længere på literen end sådan en, det gør jeg. Nu regner vi med 16, den er så også billigere, den er så også billigere ved 5 personer selvfølgelig, fordi den kører måske kun 16 km literen den her, den kører 25. Den står til at køre 27 jo, så der er noget sludder at lave, så fordi der er jo altså de her, dem som står til 25 km literen. Den der Gran Picasso, de kører og så regner med sådan en kører 16 km, så det er jo sammen, de kører samme længde jo. Så det er mig der vrøvler. Altså det bliver det samme, 5 personer der sidder i sådan en her. En 7 personer, eller 5 der sidder i, i den der Opel Astra, men man sidder altså bedre 5 personer i sådan en. Fordi der er 5 rigtige sæder. Jeg vil måske ikke lige den her, men der er der mange af dem. Der er der for eksempel den, der er 3 rigtige sæder som bagsæde. Så 5 personer sidder bedre i sådan en, end 3 personer sidder på et bagsæde klemt sammen. Så det er jo så mere de bagsæder mere til 2,5% her. 2 personer sidder bedst her, så sidder der en i midten klemt sammen på den måde. Så det er jo så mere end 4 personers. Så den kører så 25, men altså man kan få nogle af de her diesel, som kører rigtig langt på literen. Også den der Volvo V50 her, den kører måske 16-17 stykker i blandet kørsel. Så man kan altså få de der 7 personers MPV, der kører lige så meget, men det er jo så meget dyre. Så men jeg har jo så ikke en kvart million, så det er sådan mere til 4. Der er jo mere et 2,5 sæds. Det er mere til 4 mennesker sådan en. Så men den koster så også 40, den koster så ikke 250.000. Nej, der har vi den min Addison Peugeot 208. Så den laster, der kan der så ikke sidde 5 mennesker, laster 360 kilo, der kan der så ikke sidde 5 mennesker med bagage. Så den duper, som jeg har den med alligevel, fordi den kører på helt vildt langt. Og jeg har så mistet min Peugeot 308. Men det er så stationcars det her. Så men når de kan læse lidt over 500, så kan der sidde omkring 600, så kan man også bruge den til 5. Ford Focus, den laster så 0. Den kan trække, nej, den kan trække 0 kilo desværre. Men der, det er en bred og kæmpe bil, det er en stor bil. Så den er god til 4 mennesker. 4 mennesker med bagage. Nej, du kan se, bagsædet, det er sådan mere til 2. Så det er mere sådan en rejsebil til 4. Så man skal ligge og køre rundt mange, mange dage og så. De der MPV kan også bruges som rejsebil til 5. Og jeg tror, min Peugeot 308 forsvandt. På en tur, så min Galaxy skulle ned. Ford Mondeo. Ej, de skulle så trækkes ned til det andet. Den man kan ikke finde. Jeg mistede min Peugeot 308. Vi prøver at duplikere. Og 0 stil. Peugeot 308 station car diesel, hvis max
50.000. Nej, det var bare for at finde dem. Det er ikke sikkert, at der var noget, der var solgt jo. Det kan være, at den bliver solgt. Så må så pris... Nej, der var en til 49.000. Og lige pris op. Det er den der, tror jeg. Nej, her har vi en 38, den der. Og det er den, der kører 377. Det er den der, jeg kigger på. Se, den her kører helt vildt langt. Altså, den kører muligvis 18 km literen, den der. Nej, det er noget sludder. Den kører måske 22 km literen, så nu regner man kører 22 km literen sådan en. Og den kan lastes, der kan godt være 5 i den. Den læser 600 kilo, godt være 5 med behersket. Og så kan man jo så regne ud igen. Så man sidder nok ikke så godt 3 mennesker på det der bagsæde, det er nok mere 2. Så der kan sidde 2 lidt større og en lille i midten. Så man også, men den der så er heller ikke normalt pris, kun fordi den har kørt nærmest 400.000, de er meget dyre normalt, men så kan man så regne ud igen. 3.000 km. Altså for eksempel København og Norditalien. De vil der med 22 km liter, det er 136 liter benzin, det er 137 liter gange 15. Ja, det er 2.055 kroner. Divideret med 5 personer. Det er 411 kroner. Så er man altså, så er man nede omkring de 400. Så man kan komme ned under 400. Man kan komme under de der 400 i sådan en... I sådan en der, der kører... Jeg ved ikke, om jeg regner med... Jeg regner med 18 km literen, så du kan også bare regne, prøve at regne med 16 km literen, så det var 411 kroner, så som er der 7 mennesker, der kører stadig sådan en, den kører 16 km liter, så kan man gøre det samme. Det er så 3.000 km divideret med 16 km liter. Det er 187, det er 188 liter brændstof gange 15. 2.820 divideret med 7. Så det er 202 kroner. Så det er jo det samme eller en lille smule mindre. Så det er det samme eller en lille smule mindre, men så skal der også være 7 i. Så og det koster så også 90, så man kan så ikke få den her på 40.000. Så de ældre der, de koster så, nu har jeg lukket mange af dem. Så den koster, den er fra 2013, den kører så også næsten 25. Og laster også lidt over 700. Så den kan også bruges, den er fra 2013, ja. Så men man er skudt og se på dem. Så men det er jo ikke... Jeg synes, det er sjovt at have sådan en bil. Så altså, man kører rigtig langt. Hvis 7 mennesker smider 100 kroner hver benzin, kan man altså ligge og køre rundt nærmest en hel weekend. Så hvis den kører 24, så den kører 18 km liter måske. 700 kroner i benzin, 700, hun smider 100 kroner hver. De vil der 15 kroner liter, det er så det er 46, skal sige 45 liter. 45 liter gange 18 kilometer. Det er 810, omkring 800 kilometer. Man kan, 7 mennesker kan køre 800 kilometer rundt i Jylland en weekend på 100 kroner hver. Det er da billigt.
kan man i sådan en her, så der er nogle, sådan nogle flere muligheder. Så er der en nyere model, men den kører så både kortere og læser mindre. Jeg har så taget den med alligevel. Så tror jeg, at de kører mindre. Det er så 2013. 660 kilo cirka. Så den er nede i min prisklasse. 40-50.000 sådan en. Den kører så lidt under 24. Det er stadig billigt. Til gengæld sidder der, nogle af dem sidder der, så fem mennesker sidder godt. Måske ikke lige den her. Så jeg kan ikke huske, alle sammen. Så der er også sådan en ældre der fra 2011, sådan en. De er nede i pris. Så den laster også 750 kilo. Sådan en kan man også bruge. Den kører stadig over 20, op i den høje ende. Koster ned omkring min pris. Ej, der er fem gode sæder og to mindre gode sæder. Så der er tre som her. Her er der tre rigtig gode, så der er tre, fem der kan sidde godt her. Uden at sidde mast, og så er der så to ekstra sæder på den måde. Så prøv at se, der kan sidde fem godt, og så er der tonsvis af plads. Så kan man også lægge midten ned. Man kan lægge, hvis der kun er fire, kan man jo lægge midtersæden ned. Og bruge det er også lavet. Det er lavet, så man kan bruge til bord. Tror, det er lavet, så man kan lægge det ned. Så er der sådan en plade her, man kan bruge som bordplade. Så er der så to ekstra sæder. Så er der C-Maxen her også fra 2011, som også læser rigtig godt. 800 kan man sagtens bruge som rejse. Og den er nede i min pris. Så det er jo ikke, om man skulle købe sådan en. Der er både en C-Max og S. Så er vi nede 20 km liter, og så går det også bare nedad. Så er vi i, der har vi sådan en gammel Grand Scenic. Den kan man altså bruge på 30.000 sådan en. Laster så lige under 700, så det er ikke sådan rigtig nok. Men det kan godt lade sig gøre, hvis det er bare sådan en weekendtur. Sådan en kan man få for 30.000. Det ved jeg ikke, hvordan den kører. Prøv at se, der er jo reelt fem sæder. Fem gode sæder. Og to reservesæder. Så den er jo bedre til at ligge og køre rundt fem mennesker i. End sådan en stationcar, man sidder bedre fem mennesker måske. Så er der plads til at samle to op. På den måde, der jeg tænker. Så er vi under 20 km liter. Så den laster altså også godt 750 kilo. Den laster bedre end den anden, tror jeg. Men jeg kan ikke huske, at den laster bedre end den der. Så den her kan man reelt. Den kan man bruge til 7, men så 19 km liter. Så når man skal ud og kigge på dem, hvordan man sidder i den, og hvor meget plads og sådan noget. Så der skal sidde tre her, sådan noget, okay. Men altså, det er jo ikke sådan særlig luksus. Et særlig luksus sæde. De sidder ikke specielt gode, men jeg er så ikke færdig nu, og så er vi nede i jeg har den der S-Max. Den kører så 18.5. Den skal så trækkes op hernede af omkring et eller andet sted her. 18.5. Og den kører 17, så den skal lige en op. Den kører
18,9, så den der Esma, den kan læse helt vildt meget. Den kan laste helt 900 kilo. Det er sådan en mini boost.